Hej alle sammen. I dag har jeg lige fået tid til at lave en ny video. Og vi ved godt, det er rigtig lang tid siden, at vi har lavet en video. Fordi at vi har bare haft rigtig travlt. I dag er det What Is It channel. Og han har bind for. Eller ikke bind for, han har nissehue for. Det går ud på, at man skal finde 5 ting, som den anden skal spise. Ja. Så jeg har fundet 5 ting. Ja. Så vi vil bare gå i gang. Så starter vi. Vi starter med sådan en her. Sådan, ja. Okay, værsgo. Jeg siger bare, når du ved, hvad det er. Er det noget vingummi? Ja. Det kan godt godkendes. Godt så. Er du klar med den næste? Og det er så. Yes. Kan du smage, hvad det er? En kiks. Ja. Så er det den næste ting. Yes. Chokolade. Ja. Okay, status er lige nu, at den første ting var en vingummi, og det gætter han rigtigt. Den nummer 2 ting, det var en kiks, og det gætter han også rigtigt. Og den her var, hvad? Pottechokolade. Ja, det var pottechokolade. Den næste ting er... Smager det ikke dårligt? Jo. En eller anden slags tip. Ja, det var tips, ja. Så den sidste ting. Hvad fuck er det? Ind i munden med den. Banankage. Ja. Så nu har han smagt 5 ting. Nu har han smagt 5 ting, og nu er det min tur til at så smage 5 ting. Du har ventet. Yes. Okay. Så her kommer, hvor jeg smager 5 ting. Nu har jeg fundet 5 ting. Så nu begynder vi. Og så skal jeg så give mig dem. Den første ting. Det er sådan en her. Med pap. Ja. Er det en riskiks? Ja, det var det. Nej. Så kommer vi til nummer 2. Det er sådan en her. Det er sådan en slikker en af, sådan en pøslig. Ja. Yes. Kommer vi til nummer 3. Fanden. Det skal jeg sgu da ikke mærke på. Så. Det er en popcorn. Ja. Hvor mange har jeg smagt nu? Du har smagt 3. Okay, Du mangler 2. og jeg giver det rigtigt på dem alle, eller hvad? Ja. Nu kommer vi til 4'eren. Det er sådan en her. Smag den.
Det er en... Hvad er det her? Det er sådan en koldskål kan... så, det er... Sådan en koldskålkiks. Sådan en, man putter i. Koldskål. Den kan vi godt gå ud til. Planter der. Det er en fin net, du har der. Ja. Så kommer vi til nummer 5. Ja. Og det er det her. Ja. Det kan det mærker som svamp. Det kan sgu da godt være. Hvad fanden kan jeg ikke gøre det nu? Det gjorde du sgu da heller ikke til mig. Det gjorde jeg sgu da. Det gjorde du da ikke. Det gjorde jeg sgu da. Hvor kæft. Så lader vi være. Ja. Og det var så alt for os i dag. Vi ses i næste video. See ya.